Lars, til et par af træningerne her i Tyrkiet, der har målmændene rendt rundt med et par briller på. Hvad er det for nogen? Det er nogen, som hedder strobebriller, som man bruger til at i princippet at træne hjernen med. Hvor hjernen den bliver skarpere til at sende signaler via øjnene, og så i praksis ud til de handlinger, som målmændene skal lave. Hvordan fungerer de, sådan rent praktisk? Jamen, de fungerer ved, at brillerne i princippet lukker for synet. Det vil sige, at de blinker på det laveste niveau, så blinker de enormt hurtigt, og så skal øjnene i princippet selv fuldføre det billede, som mangler, når brillerne blinker. Og så kan man skrue op på niveauet, og så bliver brillerne i princippet mere og mere sorte. Det vil sige, at øjnene og hjernen skal selv fuldføre et større og større tidsrum af det billede, som eksempelvis boldens bane ved et skud er. Hvad giver det målmændene? Jamen, der er delte meninger om det. Der, i Schweiz er de voldsomt begejstrede for det. I Tyskland er de meget begejstrede for det. Der har været nogle norske specialister, som har prøvet det, og de har været lidt uenige om effekten af det. Det tanken er, det er, at hjernen skal blive skarpere til at opfatte de ting, der sker. Og dem, der er positivt stemt over for det, de mener, at det har en stor effekt i forhold til specielt reaktionstiden, hvor de mener, de har målt positiv respons på det. Og det er også derfor, vi bruger det. Jeg er meget tilhænger af, at man prøver noget nyt, og synes, at det, jeg har kunne læse mig frem til, det har været positivt, og den respons, vi får fra vores keeper, er også positiv. Så det er noget, vi er gået i gang med. Det er en opbygning, vi er i gang med nu. Øjnene skal lige vende sig til at arbejde på den måde, og det er ikke noget, man ser effekten af på en træning. Det er en gennem længere periode, at vi kommer til at se effekten, så det håber vi, kommer til at se i den kommende tid. Og indtil videre ikke nogen blodtud, hvor du har lavet et udspark, hvorefter der er blevet mørklagt, så den havner lige i kassen på dem? Nej, ikke på træningsbanen. Jeg har testet den et par gange indendørs på nogen, der synes, de var sjove, og der har været et par bolde heldigvis bløde på næsen, men ikke på banen, der er vi gået fri af ulykker.